i dag er over. Ja, men det er da selvfølgelig lidt træls. Altså, har vi planlagt at gå på juleferie i dag, men derfor skal jeg jo stadigvæk lige have spurgt mine medarbejdere efter, om de er klar til, at vi skal lidt på arbejde i morgen, måske også i overmorgen. Det kommer jo lidt an på, hvor hård stormen den bliver. Og så skal vi til Lolland ved Sakskøbing Havn og lige op ad Sakskøbing. Et hus og restaurant eller hvad? Bilværksted M. Skotte, og de blev hårdt ramt af oversvømmelser under stormen i 2006, og det frygter de sker igen. Værkstedschef Martin Bjørn Jensen har lagt en plan for at sikre de dyre ting og materialer. Ja, vi har jo sådan, man kalder autolifte, og der har vi nogle plader, hvor vi sætter dem på, og så kan vi hejse det op fra gulvet, sådan så at der ikke er noget, for vi har nogle dyre maskiner og svejsværk og sådan noget, der ikke skal tage skade, så det sætter vi op. Og så skal vi til København, der ligger Danmarks første højhus, nemlig Bella Højhusene. Du hørte måske også til blive omtalt i radiovisen her klokken 16.